Øj, nej. Så er du den bok, der stor, mand. Der er fisk. Ja. Øj, du skal have den anden ind. Den der. Ja. Det kan godt være, at jeg skal i vadestrøje. Så bare vent med det der. Skulle ikke den til højre? Var det ikke den, du lige havde smidt? Nå. Det kan godt være, at den til højre, den skal du have ind. Og den trækker rigtig godt. Den kører over mod dig. Hvad er det? Jeg vil gerne se den her. Den føles satme god. Øj, nej. Så er du den. Bok, der stor, mand. Nej, øj, den er større end den anden. Det er 60 plus. Ej, nej. Det er godt, det er tæt. Kan jeg få dig til at tage min telefon deroppe og lige tage et billede? Nede i højre side, nede i bunden. Det er godt.